Hvad så der? Runden.dk her. Og i dag der har jeg simpelthen fået den her mikrofon med posten. Og som I nok kan se, så er det en Yetikaster. Eller, jeg har ikke fået den med posten. Jeg gik over og hentede den i den lokale post, pickup location, ting. Men lad os åbne den. Jeg tror faktisk ikke, vi får brug for den her kniv, men lad os se. Jeg er lidt mongol til at åbne pakker, så ja, det kan jeg tror, vi får brug for den anyways. Nå, vi starter med at tage det her tape af. Eller gør vi? Nej, vi skærer tapen op. Og som I kan se, jeg er stadig mongol til det. Det er lidt sjovt, fordi jeg optager det her bagefter. Fordi lyden med kameraet er pænt lort. Så. Men som I kan se, jeg er stadig mongol. Og jeg fatter ikke, at der er mere tape, der skal skæres op. Og så begynder lille dumme mig at prøve at åbne pakken. Men der er stadig noget tape ude i siderne. Ja. Og der er mere tape ude i siderne. Og der... Kan vi åbne den? Ved det magi? Kan vi åbne den? Kan vi åbne den? Kan vi? Oj. Hvis jeg kan finde ud af at få kniven ind der. Det gik meget godt. Det der... Det... Ikke særlig godt mig, hva'? Hold nu op, hvor jeg står mongol til at åbne pakker. Der er mere tape i min. Du har simpelthen glemt noget. Det er ikke godt, det der. Og der er kamerastativ, jeg lige skal træde henover. Og nu kan man rent faktisk se på skærmen. Aha. Flytter lige kameraet lidt. Aha. Okay, det var lidt mærkeligt der. Nå, jeg mangler stadig noget tape, ikke? Huh? Det her er faktisk meget kedeligt at kigge på. Men jeg håber, at det, at jeg sådan laver voiceover til, det gør det lidt sjovere. Ja, og senere kommer der en mikrofontest, og så skal jeg nok også give et review på den. Men her har vi pakken, og det ser da fandme sprødt ud. Sådan en mikroboomarm. Blue Compass, tror jeg, den hedder. Jeg er ret sikker på, at den hedder. Yes. Den pakker vi ikke lige op endnu, for den skal ikke lige få nogen ridser, vel? En Blue Yeti. Mikrofonen. Og brochure. Væk med det. Brochure. Væk med det. Ingen brugsanvisninger her i mit fucking hus. Høj, og så har vi den lækre satan her, hva'? Den, der skal erstatte min blue satan, kaldet Blue Snowball. Burde ikke kaste den i hovedet på nogen af jer. Det er en snibbold. Hehe. Bui. Den føles godt tung. Den føles god kvalitet. Lader metal. Knapperne, de er ikke sådan... Jeg skal lige stille skært. Der. Knapperne, de er ikke sådan... De føles ikke sådan billigt lavet. Faktisk godt lavet. Ja. Og mute-knappen føles også godt. Dem der, de er faktisk lidt hårde første gang, man lige skal gøre, men når man har gjort det første gang, så kører de lidt nemmere. Og ja, der kan du så vælge, hvilket optagelsesmode den skal have, om den skal optage foran mikrofonen, rundt om mikrofonen, forfra, bagfra, eller hele vejen rundt, eller sådan noget. Og så har vi min shock mount, og nu er det ude af fokus, fordi jeg er en fucking knoldsparker, og ikke kan finde ud af at sætte det i fokus bagefter igen. Så det er jo perfekt. Men den er nogenlunde i fokus. Men det der, det er en... En shock mount, som gør, at der ikke kommer rystelser ind. Og her har vi bunden til min boomer. Okay, så vi er simpelthen kommet til lydtesten her. Det skal lige siges, der er ingen af de her lydklip, der bliver post-processet. Inden der lyden bliver redigeret, det var det, jeg prøvede at sige. Og der er ikke nogen af mikrofonerne, der har popfilter på. Andet end, jo, i princippet har Blue Yeti og Blue Snowball indbygget popfilter. Og min mikrofon til headset, der har vindhætte på. Men vi starter simpelthen med min headset-mikrofon. Okay, det her det er lyden på mit headset. Test 1, 2, 3, 3, 2, 1. Okay, det her det er lyden
på mit webcam. Test 1, 2, 3, 3, 2, 1. Dette er lyden på min blue snowboard. Test 1, 2, 3, 3, 2, 1. Dette er en lydtest på min blue yeti. Test 1, 2, 3, 3, 2, 1. Okay, nu når vi er færdige med lydtestene, vil jeg godt kunne konkludere, at blue yetien, den lyder meget bedre end de andre. Blue snowboard, i forhold til hvad den koster, er den fin nok, men i forhold til at jeg kun gav 1000 kroner for at få en blue yeti, en blue compass arm og en blue radio shock mount 3 til 1000 kroner, så er det fandme billigt. Kan jeg varmt anbefale den. Lyder godt i mikrofonen, som I selv kan høre, ikke? Synes jeg selv. Samlet vil jeg nok give den 5,5 stjerne for, hvad man får med for prisen. Hvis det bare havde været en Blue Yeti, tror jeg kun, jeg givet den 4,5 stjerne, fordi den halter lidt på lyden i forhold til en AT2020, men det er også en XLR-mikrofon. Men, ja. Jeg vil give den 5,5 stjerner for den her pakke. Så, og jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I så med, og vi ses igen en anden gang. Og hej!